Kirsten? Ja. I dag har jeg lige min elev med. Godmorgen, Kirsten. Jeg hedder Katrine. Godmorgen. Vi tager lige dynen af her, for du skal op og have noget morgenmad. Og jeg kan da se, at du har haft et lille uheld her i løbet af natten. Ja. Nå, det var da ikke så godt, hva'? Ja. Okay, så kan vi lige få dig op, inden du skal op og have noget morgenmad, så kan jeg lige få dig op i bad. Så hvis jeg tager Kirsten, kan du så ordne og vaske hendes sengetøj? Ja. Ja, kom. En, tre. Jeg ved jo ikke engang, hvilket noget vaskepulver, eller hvor mange grader skal vaskes på. Det lugter jo helt. Godmorgen, Kirsten. I dag har jeg lige min studerende med. Godmorgen, Kirsten. Jeg hedder Katrine. Mm. Nå, vi tager lidt dyn af dig, fordi du skal op og handle morgenmad. Og jeg kan da se, at du har haft et uheld her i løbet af natten. Ja, okay. Det var det. Men det ordner vi. Så hvis jeg tager dig i bad, kan du så ordne at vaske hendes sengetøj? Det skal jeg nok. Så lige noget sæbe. Okay. Og så skal vi nok bare lige sætte den på 30 grader. Fordi at vores borger Kirsten har haft et lille uheld, så skal du vaske det på 60 grader. Ja, så det hele bliver rent, og vi er sikre på, at alle bakterier kommer ud. Men enzymerne, de virker bedst på 40. Ja. Er du med? Ja. Okay. Og så, du skal ikke tage det helt op, men næsten helt op. Og så på 60 grader? Ja, på 60.